Hej der, her er det Flemming Krøl. Lige lavet en lille video med at få lavet den her drømmeagtige look, som der er nogen, der godt kan lide i Photoshop af sådan et skovbillede her. Og den simple metode er, at jeg har åbnet et simpelt billede her. Det er et billede fra Colorbox, som jeg har downloadet. Og når jeg har downloadet, så tager jeg simpelthen mit originale lag, laver en simpel kopi af den ved hjælp af Command J. Så går jeg op under menuen Filter. Går ned og vælger Blur, og denne her, der hedder Motion Blur. I Motion Blur, der har jeg sat den til en vinkel på minus 90 grader eller 90 grader, og så kan jeg styre distancen på mine pixels ved hjælp af denne her nede. Og jeg sætter den til en distance på 750, klikker OK. Og når jeg har gjort det, så kan I se, at jeg får sådan en total dreamy look på mit billede her. Så tilføjer jeg en maske. Bruger mit brush tool med en god, stor, blød brush, som denne her. Og størrelsen er en ordentlig krabat. Jeg tror, jeg tager sådan en størrelse omkring en 1040 her. Maler med sort farve på min maske, hvorved jeg får skjult den nederste del hernede. Og jeg maler lige sådan en bue heroppe omkring, sådan cirka der. Så jeg lige får bunden med af træerne, og det ser sådan her ud. Jeps. Så tilføjer jeg et nyt lag, vælger min brush og tager sådan en som denne her, går op og åbner op for brush settings, åbner mine shape dynamics, tager min size de der skruer godt op for, åbner op for min scattering, så jeg kan få dem spredt ret meget, og skruer den op til 1000%, det er temmelig meget. Tager også lige min brush shape tips og sætter min spacing op til 95%. Og så tager jeg lige og putter sådan et par dreamy drømme ting på. Sådan der. Og de her drømme ting på det første lag, tager jeg igen og går op og vælger filter. Går ned og går og vælger blur. Gaussian blur. Og sætter den op til cirka omkring 5-6 pixels. Sådan. Og så laver jeg lige en enkelt serie mere ovenpå. Og værsgo, der har jeg det dreamy look med små ting, som flyver op nede fra bunden af.